Velkommen til den her kemiseniveau-video, hvor vi skal snakke om triglycerider. Så vi snakker noget om triglyceriders opbygning, vi skal snakke noget om umættethed i forhold til jodtal. Vi skal også snakke om omega-fedtstoffer og så endelig kigge på smeltepunkter af de her triglycerider. Vi har allerede arbejdet en del med nogle organiske forbindelsesklasser. Vi har kigget på alkaner, alkener, alkyner, alkohol og carboxylsyre, og det sidste vi så gør færdig i dag, det er at kigge på de her triglycerider. Og man kan sige, at triglyceriderne er sådan set en underklasse til hele den stofklasse, der hedder fedtstoffer. Og fedtstoffer er en meget, meget stor klasse af stoffer, der indeholder rigtig mange underklasser, og man kan sige, at det der er fælles for alle fedtstoffer, det er, at de er upolære. Men vi vil så kigge på den her stofklasse triglycerider, fordi at den er vigtig i forhold til at snakke om olie og fedtstoffer, som vi kender som nogle, vi spiser, fordi det er primært triglycerider, som opbygger fedt og olie. Så f.eks. olivenolie, som vi har her, det vil primært bestå af nogle triglycerider. Og triglyceriders dannelse skal vi kigge på her. Triglycerider ser sådan her ud, så det vil sige, at man har sådan en, man kan sige sådan en ryggrad her, hvor der så sidder tre arme på, som alle sammen starter med at have sådan et O, der binder videre til et carbon med et dobbeltbundet O, og så nogle lange kæder her. Sådan ser triglycerider ud. Og man kan sige, at triglycerider de dannes altid ved, at man har en alkohol, der hedder propan 1,2,3-triol, så det vil altså sige, at den har tre OH-grupper siddende på sig, og i øvrigt er tre carbonatomer lang. Så det kan man sige, det er den, der kommer til at udgøre den her ryggrad af hele vores triglyceride molekyle. Og når den så reagerer med tre carboxylsyre, som alle sammen har mere end fire carbonatomer, så det vil sige, at det her det er også tre fedtsyre, så kan de altså gå sammen og lave sådan et triglyceride molekyle og også noget vand som et restprodukt. Det er lidt vigtigt, at når man snakker om triglyceride og hvordan de dannes, så i den her reaktion, der skal man tænke på, at de her fedtsyre, som er heroppe, de behøver ikke nødvendigvis at være ens alle sammen. Det kan godt være tilfældet, at man måske har nogle fedtsyre heroppe, der har flere forskellige længder. Det kan også være, at nogle af dem har dobbeltbindinger eller mere end en dobbeltbinding. Så når man har et triglycerid hernede, så behøver det altså heller ikke se ud sådan her, at der sidder ens. Man kan sige, at de her arme eller sidekæder, de alle sammen er lige lange. Det kan sagtens være, at de ser vidt forskellige ud, fordi at der har været forskellige, man kan sige, fedtsyre med i dannelsen af dem. Og vi skal kigge på nogle af de egenskaber, triglycerider har, både de kemiske og de fysiske, og nogle af dem, også hvordan det relaterer sig til de sundhedsmæssige egenskaber, som forskellige fedttyper har. Vi skal kigge på mættethed og umættethed, omega-fedtsyre og smeltepunktet. Så mættethed og umættethed handler om, at når man kigger på et triglycerid eller en fedtsyre, så skal man se på, hvor mange dobbeltbindinger der er i sådan en. For det er sådan, at jo flere dobbeltbindinger man har, jo mere umættet er et fedtstof, og som hovedregel er det så også sundere. I kender garanteret allerede den her klassificering, at når man har noget mættet fedt, så handler det altså bare om, at man har en fedtsyrekæde eller triglycerider, der er fuldstændig uden dobbeltbindinger i kæden her. Så kan man have monoumættet fedt, og mono betød jo, som sagt, at når der var én ting og noget, så det betyder, at hvis der er én dobbeltbinding, så har man monoumættet fedt. Har man polyumættet fedt, som betyder flere, så har man altså bare flere dobbeltbindinger. Så det kunne være to, eller tre, eller fire, og mange man har lyst til. Og som sagt, jo flere dobbeltbindinger, jo sundere har vi et fedtstof. Og den her grad af mættethed og umættethed, den kan bestemmes ved at udnytte en reaktion, hvor man har noget diod, der kan reagere med en dobbeltbinding, og så sætter diodet sig, man kan sige, den åbner dobbeltbindingen her, og så sætter den, man kan sige, så bliver der plads til, at der kan sidde de her to jodatomer her. Og den type reaktion, det hedder jo den additionsreaktion, og man kan sige, hvis man nu har et molekyl, hvor der er en dobbeltbinding, så kan man sige, så kan man reagere med et molekyle diod. Hvis man har en, hvor der er to, så kan man reagere med to af dem her. Hvis man har en med seks, så kan man reagere med seks. Så reaktionsforholdet her er sådan set noget, der bestemmes udelukkende af, hvor mange dobbeltbindinger man har i et molekyle her. Så hvis man har et eller andet meget, meget stort triglycerid, så kan man sagtens forestille sig, at der måske er 6, 7, 8 molekyler diod, der kan reagere med det. Og den her, man kan sige, det her er et mål for, hvor mange dobbeltbindinger der er i ens molekyle, og dermed også hvor umættet det er, det kalder man for et stofs jodtal, og det kan man slå op i tabeller, hvor det så beskriver, hvor mange gram af ens diod,
der kan reagere med 100 gram af ens fedtstof. Så det vil sige, jo højere jodtal man har, jo flere dobbeltbindinger er der at reagere med, og dermed har man et mere umættet fedtstof. Så høj jodtal betyder høj umættethed. Så har vi omega-fedtsyre, og omega-fedtsyre er nogle, vi kender, fordi vi får at vide, at det er sådan nogle, vi skal spise nogle af, for dem kan vi ikke danne selv, og det er også ganske rigtigt. Det drejer sig typisk om det, der hedder omega-3, 6, til en vis grad 7 og omega-9. Og de her tal, 3, 6, 7 og 9, det fortæller egentlig bare, hvilke carbonatom, som den første dobbeltbinding på sådan en fedtsyrekæde sidder på. Dog, når vi arbejder med omega-fedtsyre, så tæller man bagfra i stedet for forfra. Og hvis man ved det, så kan man sige, at omega er det sidste bogstav i det græske alfabet, så derfor kan man sige, så tæller man bagfra. Så det betyder, normalt vil vi tænde for den her ende, hvor vi har vores syregruppe. Men nu har vi omega, så tæller vi altså heroverfra i stedet for. Så her har vi 1, 2, 3, en dobbeltbinding. Så det vil sige, at den her fedtsyre, det er en omega-3-fedtsyre, fordi der sidder en dobbeltbinding på carbon nummer 3, talt bagfra. Den her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så det vil sige, at altså på carbon nummer 6 og på carbon nummer 9, der har vi en dobbeltbinding. Men når vi så skal afgøre, om det her er en, hvilken omega-fedtsyre det er, så er det altså kun den første, man tæller. Så selvom der sidder, man kan sige, i princippet kunne det her godt være en 9'er, men fordi der sidder en 6'er, eller noget på carbon nummer 6 inden, så er det her altså kun en omega-6-fedtsyre. Og endelig, smeltepunktet for fedtsyre, det afhænger af to ting. Det afhænger dels af, hvor mange dobbeltbindinger der er i en kæde, og hvor lang den er. Det er sådan, at jo lavere et smeltepunkt, eller man får et lavere smeltepunkt ved at have flere dobbeltbindinger og en kortere kæde. Så lad os lige kigge på nogle eksempler her. Her har vi et fedtsyre, hvor der er 16 carbonatomer i kæden her. Man kan selv tælle efter. Og vi kan gå herned og kigge på den her. Den har 18, og der kan vi se, at der sker en lille temperaturstigning i smeltepunktet. Så det vil sige, jo længere man er, jo højere smeltepunkt har man. Men det andet og mere spændende er måske at kigge på, hvad der sker, hvis man nu har en her. Det er den samme, den har også 16 carbonatomer i sin kæde, ligesom den her oppe. Hvis bare man altså indsætter en enkelt dobbeltbinding her, så kan vi sige, så kommer vi helt ned på at have et smeltepunkt, der ligger på 0. Så jo flere dobbeltbindinger man har, jo lavere kogepunkt har, eller jo lavere smeltepunkt har man også. Vi kan også se det her med vores carbon eller vores fedtsyre med 6, så 6 forkert, 18 carbonatomer i. Her der har vi altså udgaven med 18 carbonatomer og en enkelt dobbeltbinding, så den monoumættede. Og hernede har vi en, der er polyumættet med 2. Og vi kan se, at smeltepunktet igen falder og falder, når vi kommer med flere og flere dobbeltbindinger. Det kan vi selvfølgelig også relatere til noget, vi kender fra vores hverdag. For det betyder sådan set, at sådan nogle typisk animalske fedtstoffer, som altså kommer fra dyr, det kunne være for eksempel smør eller svinefedt, eller også bare fedt, der sidder på kød, det kender vi også, at det typisk, når vi har det som ved stuetemperatur, vil være på fast form. Og det kan vi jo se, at hvis det skal have det, så skal det garanteret være nogle af dem her, der er rimelig mættede, fordi at de er ikke smeltet endnu, når vi er ved stuetemperatur. Mens at vegetabilske fedtstoffer typisk er nogen, der er smeltet, altså flydende ved stuetemperatur. Så det er typisk nogle af dem her, der er umættet til en vis grad. Man kan selvfølgelig også godt have nogle undtagelser for den her regel, men det er en udmærket regel, og den viser også noget om, hvorfor vi tit snakker om, at vegetabilske fedtstoffer er sundere. Og det kan man jo se her, det er jo fordi, at der er en sammenhæng mellem, hvor lavt smeltepunkt et sådan fedtsyre har, ud fra, man kan sige, hvor mange dobbeltbindinger der er. Og i og med, at flere dobbeltbindinger, mere umættethed jo også var et sundhedstegn, så kan man sige, at sådan nogle flydende fedtstoffer også helt generelt typisk vil være mere sunde end faste.